Hej sammen, mit navn er Renan Tavirkomme. Jeg spiller til hverdag basketball her i Israel. Fra august 2020 skal jeg være træner på KIS, og det er noget, jeg har valgt at sige ja til, fordi jeg synes, de har et utroligt fedt setup og professionelt setup derude. Også specielt fordi jeg kan lide kombinationen af, at man kan spille på sit eget klub, og man kan gå og træne mig også om morgenen. Så det glæder jeg mig til. Vi ses.